DM Confession Box, hvor man kan gå ind og fortælle lidt om sin oplevelse her på Northside. Hvorfor skal EU lave sådan her? Det handler om at få vores teori i praksis. Og få alt det af, vi har fået at vide, hvordan man arbejder sammen på tværs og sådan noget. Altså man kan sige, at en ting er jo at læse i ens bøger om hvad man kan gøre, når man gerne vil lave events og sådan nogle ting. Men altså, man lærer det jo først rigtigt ved at prøve det. Ja, man ved, hvordan det er at være ude af erhvervslivet, og man har nogle deadlines. Man har nogle ting, man skal leve op til, en ekstern partner, man også står til ansvar for. Så man lærer virkelig sådan, hvordan det fungerer.